Det er Jørgen Søgaard. Hvem? Hvad for en i regne? Undskyld, man tog. Det er min telefon. Nej, den var til mig. Jeg har telefon til Jørgen Søgaard i boksen. Ja, hallo? Hvem? Hvad for en Grete? Undskyld, men tog de min telefon? Nej, det var til mig. Men der blev der sagt Jørgen Søgaard. Ja. Ja, og det er mig. Mm-hmm. Nej, det er mig. Mit kørekort. Jørgen Søgaard. Mm-hmm. Min søfartsbog. Jørgen Søgaard. Mm. Det var sgu da et særtræf. Ja. De står ikke i telefonbogen. Nej. Det er der ligesom ingen rigtig grund til, når man har fast bopæl på en hvalfanger ved Sydpolen. Jeg bruger telefonen her, når jeg kommer hjem en gang om året. Skriver i forvejen, og så ringer Irene. Irene? Mm. Skulle vi ikke gå i dok? Ja. Jo. Bare ikke tør dok. Uha, nej. En whisky og en... iskold porter til mig. Jeg er bange for, at Irene ikke ringer mere i dag. Og jeg er bange for, at Grete ikke ringer mere i dag. Tak. Værsgo. Mange tak. Skål. Skål. Hør, de skal vel ikke tilfældigvis i Tivolivej til en i aften? Hvordan kunne de gætte det? Der var udsolgt. Så stak jeg hovedet ind i billetkontoret og sagde, der ligger vel ikke to billetter til mig. Så sagde hun, hvad er navnet? Og så sagde jeg, John Søgaard. Og så fik jeg to billetter. Som jeg havde bestilt.